Hej. Er det en god kiks? Det tror jeg. Hva? Jeg synes. Ja. Så god smør i suppen. Rigtig god kiks. Du skal putte den ind i munden. Ja, det er ind med den. Jeg synes, du siger lyde. Tænd nu. Tænd nu. Det er Helle. Hvem er det nu, der kan snakke med? Det er Christian. Skal jeg lige prøve at finde den telefonnummer op til officersklubben? 560. 560. Det er 560. Hej. Klubben op ved officererne. Jeg sidder lige og videofilmer, og så gider du ikke tage den, ligger lige foran mig. Fordi at, vi troede, du kunne da bare lige trykke ned. Du kunne da bare... Altså, han er ved med at filme